Det er bare så åndssvagt. Nemlig, ja. Selvspændende. Ej, du er smart selvspændende BH. I have a very hard nipples. Ved du, hvad jeg tænkte på? Nu hvor vi har de der to, ikke? Det var noget vældigt. Så det? Nej. Kunne du tænke på? Ja. Og det blå mærke. Perfekt. Ikke det har lukket i. Nej, hvis vi tager og så lige løsner den bare en smule. Bare lige en anelse. Så ikke den går så stramt, når fjernsyn skal. Lige se, hvad er du for en fjerde? Det er sgu ikke. Nej, mig også med. Nå ja, det er jo tredje låg. Det er bare sådan lige. Bare lige en krillig. My pus på dig. Kunne mærke, det hjulpet meget. Nu gør den ikke så ondt længere. Nej. Au, hvor gik det altså ondt i mit lille hoved. Dengang at du joggede der, hvor jeg lige stod. Au, det gik ondt. Jeg er lidt komponeret over os to. Yes. Og vi er så dygtige. Jeg kan se TV3 er her. Jeg ser filmer. Hvad så? Det er sgu ret. Jeg tror, vi har lavet den og kørt den ud ind. Helikopteren, og så siger det bare op i rustikos. Det bliver sgu ikke bedre. Stop. Og boblen center. Og jeg er ved at få en lille fast boble. Det er tålen i hovedet. Ja, det kan jeg se. Du ser helt træt ud i dit ansigt. Hvad så, man? Hvor du skudt mig med en løs hos Krotos. Yes. Flyt den der. Så kommer vi i seng. Nu er jeg mavepligt på. Sumo! Og så på igen. Det vil ikke være på den måde, den anden måde, ret lang tid. Der er to af dig nu. Så dig! Er du den der? Ja. Du bare lad faldet ikke stå. Nu snart. Læs de fald, de vækst, de stå. Nu skal vi have rent klage, fordi min kone vil have, det skal stå Philips. Jamen, det er bare stavet på en anden måde. Du skal ikke skrave det væk. Skruer jeg opad eller nedad? Som regel, når du skruer til den side, så er det opad, hvis det ikke længst skal væk. Okay. Længst. Nå ja, jeg var længst. Kan ikke vind. Jeg skal bare helt op til. Du prøver bare til, at du kan med. Screw you. Ja, den skal lige, fordi nu burde man. Hold nu. Nej, det var lige lidt for meget. Og så nu kan du så ikke køre det ind. Ja, det hænger så skævt. Hvor skævt? Det går op derovre. Det sagde boblingen altså ikke. Det sagde boblen ikke. Nej. Ja.